består af lange, tynde celler. De kaldes fibre. Musklen bliver holdt fast til knoglerne med sener. Når en muskel modtager et signal fra en nervecelle, trækker den sig sammen. Det kræves energi og ild. Der er protein i kød og grøntsager. Kulhydrater findes i mange forskellige fødevarer. Der findes for eksempel mange kulhydrater i kartoffel, pasta, ris. Fedtstoffer findes i for eksempel fede fisk. Der er også fedt i nødder og chips. Du skal bevæge dig meget. Det er ikke nok at dyrke idræt nogle få timer om ugen. Du bør for eksempel cykle i skole eller gå i skole. For børn i din alder er det vigtigt, at du får en god, varieret kost. Men du er ikke gammel nok til at styrketræne. Menneskets skelet består cirka af 200 knogler. De er alle sammen rørformet. Det yderste af knoglen er knoglevæv. Det er hårdt materiale, som blandt andet består af kalk. Når du sover, er din krop stadig aktiv. Du mærker det bare ikke. Dit hjerte slår, men din puls er lavere end om dagen.